Godmorgen. God 1. maj. Her klokken 20:06 om morgenen. Jeg har ikke sovet, og jeg står heller ikke op nu. Nu vil jeg få lidt lys ind. Yes, min lejlighed er mega lummer og indlukket. Der er åben dage, der er åben alle steder. Så yes. Action. Goddag og velkommen til Monko TV. Og god 1. maj. Jeg har ikke sovet noget som helst i nat. Jeg var op klokken nat her. Og klokken 3 i nat. Jeg har simpelthen bestilt 80 kilo mad og drik online for 1000 kroner. Jeg har lidt vand på mine briller, jeg ved det godt. Men jeg er sådan ikke på vej op. Jeg bliver nødt til at få noget luft ind i min lejlighed, for det er så mega indlukket. Yes. Jeg har ikke sovet noget som helst. Og det her kunne blive sådan en meget mærkelig stresset dag. Hvor jeg ikke har sovet, eller bare vildt ind med pakker og mad og sådan nogle ting. Det vil jeg ikke lade det gøre. Jeg vil simpelthen bare flade ud og se noget Netflix. Jeg står ikke oppe endnu. Mit vækkeur sidder til kassetøkonomi. Jeg har bare lige taget shorts på, så vil jeg lægge mig under mit tæppe her. Så vil jeg åbne døren her, så jeg får noget luft ind. Det er det, vi gør. Der er simpelthen så mega lort. Men jeg vil ikke, at den her dag skal ikke blive sådan en mærkelig stresset dag, så jeg gider ikke at lave noget i dag. Der er heldigvis roligt om natten her, så lad os få åbnet os her, så lad os bare få noget luft ind. Så det bliver totalt lummer og mærkeligt i dag, det her. Yes, nu er der åben. Jeg er altså ikke på vej op. Klokken er 5:45. Jeg vil lige tage en tår cola, faktisk. Ja, det gør vi. Vi lader os tage med en tår cola til morgenmaden. Jeg vil bare ligge under det her tæt her. Og jeg skal pudse mine briller, det er kun vand derpå. Yes, godmorgen. Jeg vil ikke lade den her dag blive. Der kommer, jeg har bestilt 60 kilo dansk vand og cola. Kommer 20 dansk vand og 20 cola. Kommer 8 kilo kartofler og kilo alt muligt mærkeligt. Og der kommer også stor pakke med campingudstyr og ting. Jeg vil så hente i aften. Min regning er burde være trukket nu. Den er 26. Jeg gider ikke at gå på netbank nu. Det vil jeg gøre om 7 år tiden. Der er penge til mine regninger, og der er dækning. Og de må være trukket nu her inden kl. 6. Så yes, jeg vil bare flade ud. Jeg vil tage mig en glas cola. Og god først, så skal jeg lige hente mit glas her. Yes, ved du hvad, jeg kan starte med at husk mine briller her. Men jeg gider simpelthen ikke slave mere. Jeg har simpelthen købt 1000 kroner. Kom 3 i nat her, gik jeg op og bestilte 1000 kroner mad online. Det er ikke kun mad. Det blev 20 dansk vand og 20 cola. Yes, det er alene 300 kroner. Og så det er jo 10 kroner per stykke per pand. Så får 110 kroner koteletter. Og en ost, stor kæmpe ost, så 91.700 gram. Og 8 kilo kartofler, og så lige lidt 5-6 dåser majs. De her faktisk samme majs her. Og lige på enkelt faktisk 4 dåser og sådan noget her. Ikke særlig meget, men det bliver bare overdrevet mange penge. Så med det så købt på mit shopkredit. Og det betyder så også, at jeg køber altså heller ikke mere nu.
Det eneste jeg køber i dag, hvis jeg når det, det er 10 baguetter, 4 pakker, 4 eller 5 pakker køber jeg mere af de der, så jeg har 10-11 pakker, så vil jeg købe en husholdningssprit til det der grill. Halløj, jeg kommer jo en grill, sådan en foldud grill. Jeg planlægger ikke sådan at grille, men det kan jeg jo godt. Jeg kan jo godt køre et eller andet sted hen og med min cykelanhænger og så med den der grill og sådan noget. Jeg tror ikke, jeg har lyst til det. Det har jeg ikke. Yes, det er bare hele mit sommer og bliver bare, og jeg kommer bare til at være rundt nu. Og jeg starter med min YouTube-channel i morgen, torsdag den 2. maj. Så i dag er sidste dag i mindst 50 dage, jeg ikke køber noget. Og forhåbentlig fortsætter jeg 60, 70, 80, 90 dage. Yes, det må vi se. Yes, jeg mangler at betale 3 afdrag på det der nye online-lån på 5.000. Jeg mangler 3 gange 1.500. Jeg kom simpelthen til at tænke på, at jeg kunne måske betale 2 gange 1.500, hvis jeg er heldig. Der kommer jo, min YouTube-penge kommer jo 25. maj. Kunne jeg jo gemme nogle af dem, og så skal jeg jo ikke købe mad hele juni. Så kunne jeg jo simpelthen gemme min YouTube-penge. Og så betale 2 gange 1.500, så jeg bubbede. Jeg har jo betalt afdrag for 27. maj, så det næste afdrag, jeg skal betale, det er 27. juni. Ja, så kan jeg betale mit afdrag 1. juni, kan jeg betale mit afdrag for 27. juni og for 27. juli. Det vil altså sige, om 30 dage, så har jeg altså betalt afdrag helt ind til 27. august. Og så 1. juli betaler jeg simpelthen sidste afdrag for 27. august. Jeg tror simpelthen, det er det, vi gør, hvis jeg kan. Fordi så er vi tilbage næsten, hvor jeg kom fra. Så har jeg, bortset fra lige, jeg har den der shopkredit nu på, yes, 4.500, jeg har brugt 3.500 til campingudstyr, den der eksterne harddisk, og så har jeg købt 1.000 kroner nu. Men det er jo penge, der er gået til noget fornuftigt, i hvert fald mad og sådan nogle ting. Yes, jeg vil, har ikke sovet nat, jeg vil ikke lade den her dag stresse mig. Jeg skal ikke op nu, men jeg skal heller ikke i sengen. Jeg vil bare ligge og glo, indtil mit vækkeur ringer her. Jeg skal ikke nogen steder hen. Jeg tror, jeg hopper i bad. Jeg tror, jeg gider bære mig. Jeg er bare lige i bad, så jeg har været i bad. Og så kan jeg bare ligge og slappe af her. Så en gang i dag, så kommer der til at vælte ind med 100 kilo dansk vand og cola og kartofler og alt muligt. Og pakker og sådan nogle ting. Yes, det finder jeg ud af, så skal jeg posthuse og alle mulige ting. Yes, kan I have en god dag også? God 1. maj. Jeg skal ikke i Fælledparken. Jeg er socialdemokrat. Jeg er også medlem af Socialdemokratiet. Jeg har bare ikke været aktiv i partiet mange år. Jeg skal ikke ind i Fælledparken og til 100.000 mennesker. Og jeg skal heller ikke drikke noget fadøl, jeg skal heller ikke skid. Yes, jeg gider heller ikke se Netflix nu. Jeg vil uploade den her video, så vil jeg lige se, om jeg kan få en time på øjet her. Yes, god 1. maj. Åh, godt.